Jeg kan ikke lægge den ud herhjemme. Jeg gør det derhjemme hos mig. Hej folkens. Ja. Mærkelig intro. Jeg optager ikke nu på min kanal. Nej. Nå, jeg hentede det hele. Så vi må spille lusen også. Ja. Hvad med chips, du? Hallo. Ej. Vi skal ikke gøre det på kamera. Undskyld. Jeg kan godt lide, at man ser op i mit skridt. De ser bare mig på min kanal. De ser bare kun mig her. Ja. Ja. Hej! Ja, vi kan ikke se Johannes. Vi kan ikke se Johannes, på grund af, at der bliver lidt koks. Men han optager også på sin kanal her. What's up? Men I kan se mig, jeg er den små. Altså, jeg er ikke tyk. Okay. Vi er ikke tykke. Husk det, folkens. Vi er ikke tykke. Kom nu, der skal ske noget! Okay, vi har dem her. Chips All In. Burger chips. Og vi har noget binbusels. Nej! Burger chips. De lugter. Ja, Det lugter. lige præcis. Jeg gider ikke det der chips. Men det er bare ærgerligt. Det skal vi. Jeg gør lige sådan. Sådan.